Et holistisk mindset, det er der, hvor man sørger for at afdække alle aspekter, der er af en given problemstilling, og bagefter afveje mod hinanden. Det vil sige, at man sørger for, at man virkelig har forstået, hvad er det for et problem, vi vil løse? Hvordan er vores brugers behov? Hvordan er kundens behov, gæstens behov i den her given situation? Og hvilke andre aspekter er det, vi ønsker at tage hensyn til, når vi skal løse den her problemstilling? Det vil sige, at når man står med et givet problem, så tør man stille alle de frække spørgsmål til at starte med. Har vi virkelig forstået, hvad er det egentlig for et problem, vi skal løse? Har vi forstået problemets kerne? Har vi forstået vores kunder og vores brugers behov på det her? Og bagefter, så går man ind og siger, okay, nu er vi spot on på, vi har forstået problemet. Så går vi i gang med den mere klassiske designproces, med så at finde løsningen på det. Fordelen ved det, det er, at man fra starten af har brugt tiden og energien på at slå skyklapperne op, kigge ud i verden, sikre sig, at man virkelig har afdækket alle aspekter af en given problemstilling, og man har også brugt tiden på at finde ud af, hvordan får vi den så skåret ind til benet, så vi ved lige præcis, hvad det er, vi skal til at løse. Det gør, at der er meget større chance for, at man skyder rigtigt i de løsningsforslag, man kommer med, og at man også rammer de rigtige kunder, de rigtige brugere. Man afspejler virksomhedens værdier, det de står for. Man når sine succeskriterier i en meget højere grad, end man ellers ville. Vi kalder det menneskecentreret, og det gør vi, fordi at vi skal have alle med på holdet, der faktuelt bruger og anvender tingene, eller er organisatorisk, økonomisk eller på anden måde indblandet i den kontekst, som vi er bedt om at se på. Når vi tilgår den opgave, så gør vi det typisk af to hovedveje. Vi har selvfølgelig nogle forskellige værktøjer til at gøre det, men de to hovedveje er den ene deltagende, som for eksempel når vi har været ude og laste og losse flyvemaskiner sammen med medarbejdere i Københavns Lufthavn, og dermed får ind under huden, hvad problemstillingerne er og udfordringerne osv., og kan lytte til de gode svar, som medarbejdere kommer med, der har prøvet det i mange år. Den anden del, det er, at vi netop ikke deltager, men kun er fluen på væggen, og dermed ikke blander os, kan man sige, og nu får det bedste udgangspunkt for den nulpunktsundersøgelse, som man også kan sige, det er indledningsvis her nu situationen. Hvordan kan den, hvad er det for nogle ting, folk gør? Hvor springer de over? Hvor laver de en kompensation eller noget andet, der gør, at vi kan se, her foregår noget, der er uhensigtsmæssigt, og som må kunne forbedres? Ja, fordelen ved det er, at det ikke bliver designeren som sådan, der skal komme ind og være en ekspert. Hvis vi er ekspert til noget, så bør det nok være at lytte til mennesker, og så prøve at forvalte og formidle de ønsker og krav og aspirations, som det hedder på engelsk, de måtte have til en given ting, som vi så kan prøve at kreativt udfolde os på og se, hvordan vi kunne komme op med noget, der modsvarer de ønsker, som de har. Og de gode ting ved at involvere medarbejdere i det undervejs, eller de mennesker, der nu indgår i konteksten, er, at vi på den ene side set får den viden, som jeg omtalte før, og den anden del, det er naturligvis, at vi derigennem forbereder en slutlig implementering af den løsning, vi har lavet. Særligt er det af stor betydning, hvis man har haft lange procesforløb, hvor alle går og venter på, kommer der snart noget, at det så er forberedt sammen med de mennesker, som gerne skal tage den gode løsning til sig i den sidste ende. Jeg synes, der er to forhold. Det ene, det er proces, og det andet, det er selve tilgangen til fremtid. Hvis man tager i forhold til processen, så håndterer designerne fremtiden på den måde, at de er gode til at formidle, de er gode til at tegne, de er gode til at modellere, de er gode til at klippe i pap. Hvad der nu er en god idé i forhold til den enkelte opgave. Og det er jo meget forklarende, og for hvad det er, der man kan forestille sig. Og en gruppe mennesker, der arbejder med en eller anden produkt, der skal bringes på markedet, så er det selvfølgelig super godt, at man på et tidligt stadie kan begynde at danne sig billeder af, hvordan det her det kan komme til at se ud. I forhold til tilgangen til fremtiden, der er også en lille forskel, hvor designerne har en meget sådan proaktiv proces, hvor man er ude og søge, hvad kan være godt
Man er ude og studere brugernes adfærd, man er ude og finde det, som brugerne ikke engang havde forestillet sig, at de i virkeligheden ønskede sig. Man går bag om deres direkte forespørgsler, man er inde og finde de drømme, de har, og så prøver man på ligesom at nå dem. Altså, i og med, at man har indtænkt fremtiden i produktet, så får man også langtidsholdbare produkter. Og hvis man skal tage et eksempel på det, så kunne det for eksempel være den her fiskarsaks, som er blevet kom på markedet en gang for 30 år siden. Og man kan se, at designprocessen, der ligger bag, er en super dygtig designproces, hvor ergonomiske studier har ført til de her rigtig behagelige og gode greb. Og en flot designproces, modelleringsteknisk og tegneteknisk, har de opbygget noget, som ser rigtig flot ud. Og man kan så se, at det står så på markedet i 30 år efter, mere eller mindre uberørt. Og det er jo selvfølgelig et forbillede, og det er det, som vi prøver at gøre hver eneste dag. Og skabe ting, som bare holder rigtig, rigtig længe. Altså arbejde multidisciplinært er jo dybest set, kan du sige, det er gruppearbejde, ikke? Man kan sige, det er så blevet forædlet og har fået en helt anden betydning i dag, ikke? Men det er jo at sætte flere kompetencer, flere, discipliner sammen om den samme opgave, og så får du den her helt særlige dimension, hvor du løser et problem fra flere sider på én gang. En fordel ved det multidisciplinære, det er for det første for mig at se, at du får konstant tryktestet dine idéer. Du kender selv det der med at få en fantastisk god idé og holde liv i en idé lidt for længe, ikke få den udfordret. Og der sikrer det multidisciplinære jo, at en problemstilling bliver bearbejdet kontinuerligt fra flere sider på en gang. Det kan være den tekniske side, det kan være den forretningsmæssige side, det kan være brugermæssigt, etisk osv. Der er selvfølgelig forskellige tidspunkter, hvor man kan sige, hvor det multidisciplinære, det vejer ind forskelligt. Altså jeg vil sige, der hvor jeg mindst vil undvære det, det er helt klart i de tidlige processer. Altså der hvor man får etableret sådan hele projektvisionen eller sådan målsætningen for et projekt, der synes jeg, det multidisciplinære, det spiller en helt afgørende rolle. Men egentlig også mere og mere undervejs, fordi man støder konstant på nye udfordringer. Projektet forandrer sig lidt. Nogle gange skal projektet redesignes undervejs, for at man kan opnå den designintention eller den strategiske intention, man har. Og der vil jeg sige, at jeg har det helt klart bedst med, at det multidisciplinære team, det er til rådighed hele vejen igennem processen. Og når det først er etableret, det er jo lynhurtigt at sætte op. Altså, det er jo ikke sådan, at man skal indkalde en masse mennesker på ny og så videre. Ofte så er det jo et stående team, man har af folk, der kender udfordringen og ved, hvordan de hurtigt kan koble på vognen og bidrage. Det styrker resultatet, synes jeg især på den måde, at det får en langt bedre forankring. Altså, fordi alle løsninger har været vendt og drejet 100 gange, især hvis der sidder flere mennesker og udfordrer hinanden på. En smider en bold i luften, en skyder den ned, sender en ny op osv. Så du får hele den der opbygning af en langt bedre løsning. Jeg tror, tingene i sidste, eller det er ikke noget, jeg tror, det er et faktum. Ting er mere gennemtænkte, når flere mennesker har arbejdet sammen på den rigtige måde omkring det, ikke?